Så lød startskuddet til årets festuge. Der var gallearrangement på Rådhuset med deltagelse af hendes majestæt dronning Margrethe. Vi fik en kort snak med borgmester Jakob Bundsgaard før dronningens ankomst. Jamen det bliver jo en enormt spændende festuge. Det er 50 års jubilæum, så jeg glæder mig for alvor til, at den kommer i gang, når dronningen lidt senere ude i Mindeparken foran 40.000 publikummer for alvor åbner det her års festuge. Rigtig hjertelig velkommen til Aarhus Festuge 2014 her på Arne Jacobsen og Erik Møllers smukke rådhus. Jeg vil også gerne benytte lejligheden til at udtrykke en helt særlig varm velkomst til deres majestæt. Vi er som altid rigtig, rigtig glade for deres deltagelse her ved festugens officielle åbning og stolte over at have dem som festugens protektor. Det er i virkeligheden sådan, at det er vanskeligt at forestille sig en festugeåbning uden deres majestæt. Om kort tid, ja, så skydes Aarhus Festuge 2014 i gang med en kæmpe koncert i Mindeparken. 40.000 begejstrede og spændte gæster er lige nu ved at samle sig i Mindeparken til det, der kun kan blive en helt vidunderlig oplevelse med TV2 og Thomas Helmig i spidsen. Der var musik inden spisningen, men det var lidt svært at høre på grund af de højttalende gæster. Det blev blandt andet for meget for Lotte Heise, som råbte ud over mængden. Kunne I ikke være lidt stille dernede? Vi vil faktisk gerne høre musikken. Maden blev serveret i en papkasse, og her skulle bruges saks, og den fulgte med. Tidligere direktør på Aarhus, Jens Erik Sørensen, var begejstret for serveringen. Jeg tror, det der er de forskellige bokse der, de hører sammen. Og så er rugbrød. Ja, ja. Nej, saksen klarer man først, ikke? Og så kommer rugbrød. Tak. Wow. Jeg har aldrig troet, jeg skulle klippe karse her i rådhushallen. Godt. Så gør vi sådan her. Alle sammen. Fra nu af. Sådan. Jeg tror, det er nok. Jamen, det skulle vi bedre være. Sådan. Det skulle vi, ikke også? Tak. Velbekomme. Tak. God festuge. Der var udleveret 40.000 billetter til Mindeparkens arrangement. Kun 25.000 blev brugt. Det var synd for dem, som havde forsøgt at få billetter. Så kom regnen og en fin bemærkning fra hendes majestæt dronning Margrethe. Det kan regne, og det kan være solskin. Det kan blæse. Det kan vist nok ikke sne i august. Men vejret, det er aldrig det samme. Det er hver gang forskelligt. Men festen, den er den samme, og dog forskelligt hver gang. Dejligt, at havnerundfarten stadig fungerer i festugen. Særligt nu, hvor der sker så meget på Aarhus Ø. Og man skal være hjertens velkommen. Vi sejler hver dag fra kl. 10 til kl. 19. Og turen kl. 19, det er med Bourbon Street Jazzbane ombord til underholdningen. Og det er en særlig aktivitet i festugen, det her? Det er det absolut, og det er 7. år i træk. Og vi har normalt omkring 10.000 gæster i festugen og håber naturligvis på det gode vejr. Ved at få folk ned og have ønsker om sejltur, hvor vi samtidig kan besigtige de nye aktiviteter, der er på den nye indre havn. Et af festugens første udearrangementer var på Banegårdspladsen i Aarhus. Forsvarsminister Nicolai Wammen præsenterede musikken. Lige om lidt så skal jeg være med til at byde velkommen til Aarhus Jazz Orchestra. Det, som mange nok kender som Klyvers Big Band. Et fantastisk band, der spiller ikke alene i Aarhus, men rundt omkring i Europa og nogle rigtig gode ambassadører for byen. Jeg hedder Nikolaj, og jeg har fået den store ære at præsentere orkestret her i dag. Det er nogle musikere, som
udover at have det rigtig sjovt, når de spiller sammen, også er nogle fantastisk gode ambassadører for Aarhus. Hvis der er nogen, der siger, Aarhus Jazz Orchestra, har de heddet noget andet end gang? Så er svaret, ja, det har de. Det hedder de Klyvers Big Band. Og både som Klyvers Big Band og som Aarhus Jazz Orchestra, så er de med til at sætte musik og farver på Aarhus. Er der nogen, der kan huske, hvad farve hat Peter Bedals gode ven har? Den er gul. Det er nemlig rigtigt. Og lige om lidt, så kommer der en mand, som ikke har gul hat på, men som har gul tøj på, og som er med til at give glæde og stemning og kosmisk fred, og det sætter jeg pris på som forsvarsminister. Byd velkommen til Master Fatman. Tak skal du have. Man skal huske at kramme sin forsvarsminister, når man ser ham. Tusind tak for den flotte introduktion, og tak fordi du kom her i dag, og også tak til alle jer, fordi I er kommet her i dag. Inden vi går i gang, så er det jo sådan, at du har et selfie-projekt, ikke også? En konkurrence. Kan du ikke lige prøve at fortælle, hvad det går ud på? Jeg synes, vi skal tage en selfie her, og jeg synes, at alle jer skal være med på den selfie. Jamen, det er jo meget, meget populært at tage selfies. Ikke mindst i Aarhus har jeg opdaget, at jeg gik rundt i går til festugen, og så kom der folk hen og sagde, kan vi ikke tage en selfie? Og så sagde jeg, jo, lad os gøre det. Og så var der nogen, der sagde, kan man vinde noget? Og så sagde jeg, det har jeg ikke lige tænkt over, men jo, lad os bare sige det. Så der bliver en konkurrence her, så man kan simpelthen sende selfies ind, og så bliver den bedste valgt ud. Og hvis jeg kan få lov at tage sammen med dig, og vi kan få publikum med i baggrunden, så bliver det ikke meget større. Er I klar på det? Ja. Det er godt. Det er godt. Tak. En stor hånd, mine damer og herrer, til vores forsvarsminister. Han er rigtig sød. Har I fået alle tonerne? Ja, det siger man altid, men nu tjekker jeg lige, fordi at jeg synes, der var en tone, som kravlede ind i forsvarsministerens øre. Vi kan lige se. Der kom de sidste toner ud. Tak skal du have. Og nu skal vi se, jeg synes, at der var en herovre, som var kravlet op i det her bukseben.